Nu er klokken 4, og jeg tænker, at vi så småt skal gå i gang. Mit navn det er Claus Ekman, og jeg har fornøjelsen af at styre os igennem den næste times tid i godt selskab med EU's CO2-kvotesystem. Vi har et kort og intens program foran os, så jeg forestiller mig også, at I alle sammen er så meget inde i disse virtuelle tider. Jeg ikke behøver at sige så frygtelig meget om, hvordan teknikken virker. Jeg vil lige bede jer om selvfølgelig at holde mikrofoner lukket, medmindre I får ordet. I må også gerne lige skrive jeres, sikre at jeg I deltager med jeres navn, så vi kan se, hvem vi kommunikerer med. Og så er I selvfølgelig meget velkommen til at skrive løs i chatten med spørgsmål og kommentarer. Jeg tror ikke, vi når alle spørgsmålene efter de to første oplæg, fordi vi har så kort tid, men forhåbentlig kan vi komme tilbage til nogle af de spørgsmål, der dukker op senere i seancen. Jeg vil også lige notere, at vi optager det her og lægger det op på vores hjemmeside, så man kan gå ind og genbesøge det, hvis det er, at man misser et øjeblik eller noget, man lige vil se igen. Programmet for den næste time, det ser sådan her ud, og jeg kan allerede se, at jeg er begyndt at spise mig godt ind i det første oplægstid. Det er Frederik Silby, som vil fortælle os lidt overordnet, hvordan kvotesystemet fungerer. Frederik er chef for tværgående analyse og samfundsøkonomi og kvalitetssikring i Klimarådet og har arbejdet en del med den her dagsorden. Så for at undgå at trække tiden yderligere, så vil jeg give dig ordet, Frederik. Jeg håber, du er med os. Det er du. Det er jeg. Tak, Claus. Og jeg lige prøver at dele mit skærm, så kan I se nogle slides, jeg har forberedt til jer. Ja, nu kan jeg sige, at der står tak for opmærksomheden. Vi hopper lige hen til starten her. Godt. Skal jeg bare gå i gang, Claus? Det gør jeg. Allerførst tak for invitationen, og tak for, at vi måtte komme fra Klimarådets side og tale lidt i dag. Mit navn er Frederik, og jeg har den her ufattelig lange titel, som man ikke kan sige. Men jeg sidder blandt andet som chef for vores samfundsøkonomi i Klimarådets sekretariat. Vi har arbejdet en del med kvotesystemet gennem Klimarådet snart 5-6 år i levetid, hvor jeg også har været involveret i forskellige analyser på det her område. Så det, jeg vil fortælle lidt om nu, det er sådan det, vi kalder kvotesystemets ABC. En helt kort indføring i, hvad er det egentlig for en størrelse, og på den måde lægge op til de næste talere. Sådan lige helt kort, hvad går det her ud på? Altså, kvotesystemet, reglerne, det er faktisk ret simpelt. Hvis du er en virksomhed, der er inden for kvotesektoren, og du har tænkt dig at udlede ton CO2, jamen så skal du altså på en eller anden måde skaffe dig en kvote, som du skal indløse hos de relevante myndigheder, hvor den her kvote så vil blive slettet og ikke kan bruges igen. Og der kommer hele tiden nye kvoter til hver eneste år, men de bliver udstedt med en såkaldt aftagende rate, sådan, så der kommer færre og færre kvoter på markedet hver år i overensstemmelse med de europæiske klimamål. Og de her nye kvoter, jamen nogle af dem, de gives til medlemslandene, som så kan aktionere dem og tjene penge på det. Og så er der andre, der gives de her gratis kvoter, som virksomhederne får kvitterfrit, og som de så enten kan bruge, eller de kan sælge videre, hvis de ikke selv har behov for dem. De her kvoter, det er jo et værdipapir, som så meget andet, det kan handles frit på diverse børser rundt omkring i Europa. Og så kan man sige, at de her kvoter, de kan også gemmes til en anden gang. Det er ikke sådan, at den kvote, der er udstedt i 2021, også kan bruges i år. Den kan også bruges på andre tidspunkter. Så på den måde er det jo her ligesom en obligation eller en aktie. Den kan man gemme og så sælge senere, hvis man håber, at prisen er bedre der. Lige på korte facts om det her kvotesystem. Jeg prøver ligesom at opstille den fire bullets her. Jamen, så hvad er det for nogle lande, vi drejer os om? Det er jo EU-landene, som der efterhånden er 27 af. Og så er Island også med, og Liechtenstein. Måske vigtigst nok, og så er Norge også med i det her kvotesystem. Så er der vores venner i Storbritannien, de har så forladt kvotesystemet, men har så til gengæld lavet deres eget system, som gik i luften her fra 1. januar i år, som ligner meget det europæiske system. Kvotesystemet, det er ligesom de store skorstene derude, så det er blandt andet kraftværkerne og de helt store industrielle anlæg, så for eksempel Aalborg Portland her i Danmark. Dem er der cirka 11.000 af. Så er det også Så er der også luftfarten. Ikke alle fly, men når et fly lander og letter inden for kvotesystemets geografiske område, så er de udledninger der også omfattet af kvotepligt.
Og det er jo forskellige drivhusgasser, vi taler om. I praksis er det jo stort set kun CO2, der er relevant her. Der er også noget lattergas. Der er jo også et par andre sådan nogle industrigasser, nogle PFC-gasser. Mest oplagt er det, at metan ikke er med. Og det er især, fordi det kommer fra landbruget. Det er ca. 40% af EU's samlede drivhusgasudledninger, der bliver reguleret af det her kvotesystem. Det er altså 60%, som reguleres på anden vis. Og det er jo så de mindre skorstene, det er de mindre industrianlæg, det er, hvis du har et oliefyr derhjemme, det er din bil, og så er der selvfølgelig hele landbrugs- og skovsektoren, som ikke er omfattet af det her kvotesystem. Men det er jo det, der ligesom er tale om, at der måske er flere sektorer, der skal ind under kvotesystemet. Det er jeg sikker på, at vi kommer til at høre mere om lidt senere i dag. Hvis vi lige sådan kort skal tage sådan en historietim, så kan man sige, at kvotesystemet det er opdelt historisk i forskellige faser. Og det er faktisk en ældre sag. Det blev startet helt tilbage i 2005, hvor man havde fase 1, som var en slags læringsfase. Man skulle lige finde ud af, hvordan det fungerede. Det gik sådan set meget fint, men man kan sige, problemet på det tidspunkt var, at man fik udstedt alt for mange kvoter. Og når udbuddet er stort og efterspørgselen er lille, så har prisen der med at kollapse, som jeg også lige vil vise jer på næste slide. En af grundene var også, at man ikke kunne gemme de her kvoter til næste fase. Det fik man så fikset med fase 2, der startede i 2008. Så rendte man så bare ind i en finanskrise på det her tidspunkt, der ligesom tog en del af efterspørgselen ud. Og det gjorde selvfølgelig også, at man opbyggede et stort overskud af kvoter. Det har jo lidt reddet kvotesystemet som en mark gennem mange år, at man har haft det her store overskud af kvoter. Det er sådan noget, Klimarådet har lavet en analyse om for nogle år siden, som vi netop kaldte det oppustede kvotesystem på understreget. At der var måske lidt for mange kvoter i spil i forhold til, hvilke mål EU egentlig havde. Så er næste fase i 2013, jamen der kom luftfarten med i kvotesystemet. Og man begyndte også at gå lidt mere aggressivt til værks i at få reduceret det her kvoteloft, altså hvor mange nye kvoter, der blev udstedt hver eneste år. Det er egentlig noget, man også har fortsat med her i fase 4, som er begyndt i år. Og der har man også introduceret et helt nyt begreb, som kaldes markedsstabiliseringsreserven. Det er en ret teknisk ting, men den går egentlig ud på, at hvis der er for mange kvoter i omløb, så en del af de nye kvoter, der ellers skulle være blevet auktioneret, de bliver holdt tilbage. Nogle af dem kan faktisk også risikere helt at blive slettet, uden nogensinde at komme ud på markedet. Og det ændrer dynamikken ret markant i kvotesystemet, som jeg kommer tilbage til på min allersidste slide her. Men hvis man kigger på priserne på kvotesystemet, så kan man egentlig se mange sjove historier, som jeg allerede lige har fortalt jer. Hvis vi kigger i fase 1, jamen, så gik det jo sådan set meget godt med at få banket en relativt høj pris op på kvoter. Hej, hej. Så vi rettede helt op på 25 euro per ton der i 2005. Men som jeg sagde til jer, så kunne man på det tidspunkt kunne man ikke gemme kvoter til næste fase, så det gik op for markedsaktørerne, at der var for mange kvoter, og den her deadline, den ligesom nærmede sig i slutningen af 2007, jamen hvad skete der så? Så kollapsede kvoteprisen, præcis som en økonomisk teoribog ville sige. Så prisen rent faktisk nærmest nåede 0 der i udgangen af 2007. Så da man kom ind i fase 2 i 2008, jamen så steg prisen heldigvis igen til nogenlunde samme niveau, men så herefter kan jeg så se, så ramte finanskrisen, og sidenhen havde man en lang, lang periode, hvor kvoteprisen var utrolig lav, og i forhold til alle observatører, var jeg jo at sige, at det var simpelthen en alt for lav pris på CO2, hvis man nogensinde skulle bruge det her som driver til at omstille den europæiske energisektor. Og en del af årsagen til den her lave pris var jo også, at man jo i en lang periode har kunne bruge forskellige former for kreditter fra tredje verdens lande. Som erstatning for en kvote i kvotesystemet. Så man kan sige, at kvotesystemet er blevet oversvømmet af delvis lidt tvivlsomme certifikater fra tredje verdens lande, og det har ligesom været med til at holde prisen lav i mange år. Men heldigvis så lysner det, og overskriften for hele det her webinar er jo også, om der måske er en lille succes på vej. Og hvis I kan se helt ud til højre, så allerede fra 2017 begynder priserne jo at stige markant igen i kvotemarkedet. Og en del af årsagen til det har formodentlig været, at
at man fra det tidspunkt har begyndt at, ligesom, at gennemføre forskellige reformer af kodesystemet og bremse, at der kom for mange koder på markedet, og også at man har begyndt at indføre den her markedsstabiliseringsreserve. Og selvom den reserve først for alvor kommer i spil på et senere tidspunkt, så fungerer sådan markedet ved, at hvis man kan se, at der bliver knaphed ude i fremtiden, jamen, så begynder man at købe koder op allerede nu, og det presser så prisen i vejret. Og det er lidt også det, måske man kan se her i det allersidste seneste år, altså 2020 og hen i 2021, der ser vi netop, at prisen begynder at komme op på et ret højt niveau, omkring 40 euro per ton, som er noget af det højeste, vi nogensinde har set. Og vi kan jo altid skisne om, hvad det skyldes, men et godt bud er jo netop, at EU jo hæver sit mål for 2030 fra 40% til mindst 55% reduktion. Og det må jo betyde, at der skal færre kvoter på markedet i 2020'erne, hvis EU skal kunne nå det. Og så skal vi jo netop se, at prisen også går i vejret. Så det er jo, kan man sige, positivt. Men det, man jo også kan se på den her graf, det er jo, at sådan en kvotepris, den hopper og danser. Og hvis jeg skulle være investor og skulle investere i sådan et billede her, ville jeg jo ikke være særlig betrykket. Netop fordi, at der er meget volatilitet. Og det er der jo bare på sådan et marked her, fordi det er jo et finansielt papir. Og der kan hurtigt komme bobler og andet, der kan presse priserne op og ned. Så det er jo, man kan sige, det er jo lidt bagsiden med sådan et kvotesystem her. Det er jo, at der ikke er noget stabilt prissignal. Det havde der jo været, hvis man i stedet for et kvotesystem havde valgt en fælles europæisk afgift, som vi blandt andet også taler om i Danmark. Men man kan sige, ulempen med sådan en afgift, det er jo, at man jo ikke er sikker på, at den er i overensstemmelse med det mål, man så har i skal sige, for de samlede udledninger. Det er jo fordelen ved et kodesystem. Det kan man ligesom styre i forhold til den mængde, man nu gerne vil forsøge at ramme. Så det er jo en længere diskussion, om man skal vælge afgifter eller kodesystemer. De af jer, der er økonomer, vil sikkert have stødt på den diskussion på jeres studie. Godt. Så lige til min allersidst her, min sidste slide. Lige kig hjem mod Danmark og dansk klimapolitik. Hvordan hænger de her ting egentlig sammen? Det er blandt andet noget af det, vi i Klimarådet har siddet og tænkt mange og lange tanker omkring i efterhånden en hel del år. Men det er jo sådan, at vi i Danmark jo har det her 70%-mål, og det omfatter jo også kvotesektoren. Det er jo alle udledninger. Det kunne man jo godt have valgt anderledes. Man kunne jo godt have sagt, at jamen, kvotesektoren, det tager EU sig af, og så vil vi i Danmark føre national politik for resten. Det har Folketinget så ikke valgt, og det kan der være gode grunde til, og det kan der være mindre gode grunde til. Men det betyder dog, at man skal tænke over, hvad effekten er, det man så gør inden for kvotesystemet. Og det man jo kan være bange for, hvis man går op i, om at dansk klimapolitik også skal have effekt på europæisk plan og på global plan, det er, at hvis for eksempel vi omstiller den danske energisektor, så frigiver vi en masse kvoter, som vi ikke selv skal bruge. Og de kvoter kan jo så sælges til andre lande, hvor de kan bruges til udledning derover. Det er jo det, man kalder, måske nogle af jer kender som den her vandsengseffekt. Og billedet med en vandseng, det er, at hvis du trykker på en vandseng, jamen så buler den bare ud i den anden ende. Det gør den jo, fordi mængden af vand i vandsengen er uændret. Og det samme med kvotesystemet. Jamen hvis mængden af kvoter er den samme, så vil de her kvoter på et eller andet tidspunkt, de stedet vil blive brugt til udledning. Og så er vi, ligesom, er vi lige vidt. Og det er jo klart, det kan Danmark så også være ligeglad med, men hvis vi har et hensyn, også lidt mere globalt hensyn i vores klimapolitik, så er det her problem. Så kan man sige heldigvis, eller i hvert fald, så er det sådan, med den her nye markedsstabiliseringsreserve, jamen, så er den her logik, den er ligesom blevet ændret. Og I kan se på min tegning til højre, der er et fint hul i vandsengen, og det er jo netop det, som den her markedsstabiliseringsreserve, den gør. Den stikker hul i vandsengen, så hvis du trykker på vandsengen, jamen, så kan vi rent faktisk presse vand ud af vandsengen, hvis jeg skal blive i det her billede. Og det gør den simpelthen fordi, at jo flere kvoter vi kan presse over i vores reserve, så vil en del af de her kvoter blive slettet automatisk, og dermed aldrig kan bruge til udledning. Det er vildt kompliceret. Jeg har selv skrevet en artikel omkring det sammen med Klimarådets tidligere formand, Peter Birk Sørensen. Nogle er vildt interesseret i det her, men pointen er altså, at den her vandsengseffekt, den gælder ikke længere automatisk på grund af den her nye markedsstabiliseringsreserve. Så det, der helt konkret kommer til at ske, det er, at hvis Danmark bruger en kvote mindre, jamen, så vil noget af den kvote måske blive brugt i andre lande, men en ret stor del af den vil simpelthen blive forsvindet for evigt. Og dermed kan man sige, at Danmark har mulighed for også at påvirke de europæiske udledninger gennem vores nationale rettighed klimapolitik.
Men det er lidt en sidehistorie. Det jeg egentlig bare vil sige med alt det her, det er jo, at når vi i Danmark skal indrette vores klimapolitik, og hvis vi gerne vil have, at den skal have et mere globalt aftryk også, så skal vi selvfølgelig også tænke kvotesystemet ind i vores klimaprioritering, når vi laver klimapolitikken. Og det er der heldigvis rigtig mange, der har fokus på, både i centraladministrationen, men også i Klimarådet og hos diverse organisationer. Godt, så det var egentlig, hvad jeg havde at sige her til en intro. Tusind tak, Frederik. Et rigtig godt overblik, synes jeg. Jeg kan se, at der er kommet et par enkelte spørgsmål i chatten, men jeg kan også se, at de er blevet besvaret på kvalificeret vis det samme sted, og jeg kan også se, at klokken nu er 4:15, så jeg tænker, at vi skal halse videre til næste punkt på dagsordenen, som er Lars Kok fra Dansk Energi, som er EU-chef i Dansk Energi og sidder i Bruxelles, blandt andet som med de her problematikker set fra Dansk Energis ståsted og arbejder for, hvordan man kan udvikle det her system på EU-plan. Lars, ordet er dit. Super. Tusind tak for det. Også mange tak fra min side for den fine invitation. Jeg har også lige taget et par slides med, som jeg vil prøve at vise. Jeg skal lige undskylde for den lidt hosende stemme. Det er simpelthen lidt ikke corona, men lidt sygdoms, der stadig hænger ved, så jeg håber, I stadig kan høre mig nogenlunde. Kan I godt se min skærm nu? Ja. Yes, der bliver nikket det hele. Super, men det var... Du skal lige op under skærmindstillinger oppe i hjørnet. Nej, det var det der med, at jeg skulle gøre det der omvendt, eller der. Nemlig. Hvor var det igen, jeg går det, sagde du? Under skærmindstillinger, lige ved siden af vis proceslinje. Ja, vis proceslinje. Og så lige til højre for den, står der skærmindstillinger. Det kan jeg simpelthen ikke se, jeg kan bare se, at det står mute. Nå ja, du skal måske lige fjerne den bar, den kan du køre væk. Den er bare, okay, ja, nu er jeg med. Sådan der, nu har jeg byttet om, så kan I se lidt bedre. Er det bedre nu? Det er smukt. Yes, super. Godt, jamen det var en perfekt indflyvning fra Frederik, lige der gav overblikket og historikken bag tesen. Så det jeg vil fokusere lidt på, det er netop vores arbejde i Bruxelles i PT og de kommende måneder på tesen. Og de udfordringer og muligheder, vi ligesom ser i den kommende revision af systemet. Jeg er, som Claus nævnte, EU-chef for Dansk Energi. Vi har et kontor hernede i Bruxelles, og vi repræsenterer jo omkring 200 energi- og teleinfrastruktur- og industrivirksomheder i Danmark. Og vi arbejder simpelthen for et bedre, rigere og friere Danmark på den måde. Og den vej går selvfølgelig også igennem Bruxelles, fordi der er utrolig meget lovgivning, omkring 40% faktisk af den danske lovgivning på elområdet, som faktisk stammer direkte hernede fra. Så det er klart, at der er stor fokus, og ETS'en er også et af de områder, vi har rigtig meget fokus på. Det er en vigtig driver for Europas grønne omstilling. Nogen vil sågar sige, det er hoveddriveren, og det er der en god grund til. Altså, ETS'en har haft en central rolle i mange år, kan man sige, i hele det her. I hele det her setup, der var et spørgsmål i chatten om før, hvorfor man egentlig har det ETS-system. Jamen, det har man jo netop for at prøve at dekarbonisere Europa. Det er jo en stor del af hele den rejse. Og det gør jo netop det, at man ved at sætte nogle fornuftige priser på de her kvoter, at man derved sender nogle stærke signaler til markedet, eller man ligesom giver incitament til at få rykket over på en mere grøn produktion af energi blandt andet. Vi så en oversigt også for Frederik. Jeg har også lige taget en med, der heldigvis siger lidt af det samme. Og det er jo, at hvad skal man sige, historikken har været lidt uheldig, fordi man kan sige, at der har været nogle vedvarende markedsfejl på ETS'en, der simpelthen gjorde, at der var alt for enormt udbud, at priserne simpelthen var alt for lave. Altså cappen, altså mængden af kvoter var langt højere end det, der overhovedet blev brugt. Og det gør selvfølgelig, at det ikke er så interessant alligevel. Man kan sige lige nu, at prisen ligger på omkring de her 42 euros og er for opadgående lige for tiden.
Men der er flere analyser, også blandt andet kommissionens egen impact assessment, der viser, at man skal faktisk helt op på et niveau, der ligger omkring 350 euros per ton, for at det rigtig bærer noget. Og her skal vi også lige holde i mente, at der skete en masse ting i Bruxelles sidste år, i 2020, for det var netop der, at de store linjer, kan man sige, de store klimalinjer, blev lagt i Europa. Så vi har jo haft et verdensbillede, der har været altså fuldstændig uden USA. Ja, de meldte sig jo totalt ud af klimakampen, men det går så heldigvis, at hvad skal man sige, EU kom mere på banen, og at vi fik både vores 2030-mål, som hedder, at vi nu skal reducere med mindst 55% CO2 i 2030, jævnfør niveauet i 1990. Og hvad der også er vigtigt, at i 2050, der skal EU være komplet klimaneutral i forhold til CO2. Så det er jo allerede der to kæmpe store pejlemærker, og det gør jo selvfølgelig også, at det er tid nu til, at ETS'en skal justeres. Det er der også en række anden lovgivning, der skal, men ETS'en skal selvfølgelig også reduceres, fordi det marked, vi har nu, jamen, er simpelthen givet mod den her 70% CO2-reduktionsmål, vi havde før hen mod 2030. Og det, vi kigger hen imod, det er det, de kalder Fit for 55-pakken, som kommer her til juni i år. Det har ikke noget at gøre med en god alderdom. Det har simpelthen at gøre med, hvordan bliver man klar til det her 55%-mål. Så her på de næste to slides har jeg ligesom lige prøvet at skildre lidt, altså for os, de seks vigtigste hovedområder, der er kigget på, og hvilke muligheder og udfordringer, ligesom, der ligesom er ved dem. Og den første, kan man sige, ligger rimelig til højre benet, og det er jo netop det her med, at den lineære reduktionsfaktor skal forøges. Det var det, som Frederik nævnte med, at man simpelthen hvert år reducerer det samlede, altså kvoter, der ligger i systemet ved sådan en lineær fremskrivning, og den hed 1,74 indtil 2020, og så er den så lige blevet boostet op til 2,2. Men igen, det er jo selvfølgelig gearet mod det gamle klimamål på 40%. Og det, som der er forskellige analyser, der peger på forskellige tal, det er derfor, jeg har skrevet mellem 3 og 5,4%. Det kom lidt an på, hvordan man, om man hiver en masse kvoter ud af systemet med et go, eller det kommer også lidt an på, hvornår man vælger at ændre på LFR'en, hvilken niveau det skal ligge på, men faktum er, at den skal skrues op, altså før vi skriver os fornuftigt hen mod det her 2030-mål, og også mod det her klimaneutralitetsmål i 2050. Og så er der en anden vigtig ting, som også skete, det var jo netop, at vi fik den her føromtalte stabilitetsreserve, MSR'en, fordi som sagt, det var jo åbenlyst i mange år, at kvotesystemet simpelthen var for generøst, priserne var så lave, at der ikke var nogen rigtige incitamenter. Så det man så gør med den her reserve, som vi nævnte før, det er, at man så simpelthen kan trække kvoter ud af systemet, både midlertidigt, men også totalt annullere dem, som Frederik også nævnte. Og der har man altså her på midlertidig basis valgt at skrue det helt op fra 12% af kvoterne helt op til 24%, og det kører frem helt ind til 2023. Men der så vi meget gerne, at man kører videre med det, altså man stadigvæk holder det høje niveau for at have en bedre chance for netop at fastholde et fornuftigt prisniveau, og også så vi ikke risikerer at komme ud igen i en overudbudssituation, så at man på den ene side fastholder det, men at man også opjusterer efter behov, men ligesom holder det mere dynamisk. En anden ting, og det er der selvfølgelig også, har der været mange økonomiske diskussioner om frem og tilbage, men noget man også kunne gøre for at sikre sig, at man har et stabilt niveau, det er jo at have den her carbon price floor, det her prisgulv. Altså simpelthen, hvor man siger, at der er en mindste pris, og man fjerner overskudende kvoter, der ligger uden for det niveau. Og som vi nævnte før, så er det her niveau, der hedder 350 euros per ton i 2050, så der kunne man lave en fremskrivning derefter. Så er der også en anden ting, og det er også et helt store samtaleemner her i Bruxelles, det er det her med scopet. Altså som Frederik nævnte, så har vi nu de her omkring 11.000 højemissions fabrikker, altså den installationer, der er i scopet, der er omfattet ETS'en.
Men spørgsmålet er, skal man også udvide til andre ting? Og det kunne fx være bygninger, det kunne være transport, både på land, men også det maritime. Der er jo enorme udfordringer der, enorme mængder CO2-udledning, og det er en rigtig svær sektor ligesom at få bugt med på den måde. Så det mener vi er noget der er en god idé. Det kunne netop give nogle samlet set nogle kæmpe store besparelser. Hvis I har set, der er lavet den her sektoranalyse hjemme i Danmark også omkring 70%-målet. Og der er det helt tydeligt, at transport, jamen det er bare en af de sektorer, hvor der har været forholdsvis lav reduktion af CO2-udslippene. Der er stadigvæk høj udledning af CO2 i den sektor, så det er noget, man virkelig skal gribe fat om. Så det næste, jeg lige vil nævne, det er, at det er hele det her spørgsmål med udfasning af gratis kvoter. Der er faktisk et rigtig, rigtig stort antal gratis kvoter, der stadigvæk bliver givet. Altså man siger generelt fra mellem 13 til 20. Der er faktisk 43% af de kvoter, der var i systemet, de blev givet gratis ud til blandt andet de her højemissionsindustrier. Flyindustrien. Også lidt pudsigt, det er en meget, meget lille del af flyindustrien, der er omfattet ETS, fordi det er kun de intra-EU-flydestinationer, der er med. Men der var der også et kæmpe antal, 32 millioner, som vi ser her, tons gratis kvoter, der også vil give ud. Så det mener vi, altså sådan nogle ting giver nogle skæve incitamenter, og det gør også, at der kommer, hvad skal man sige, der kan komme ud unfair konkurrence, når det gælder produktion af vedvarende energi. Altså, der er jo nye produktionsformer, der er ved at komme nu. Altså, vi prøver også i Danmark at skabe en brintproduktion på grøn energi, på vedvarende energi. Og her, der ser vi faktisk, fordi at grøn energi jo ikke er ETS-ombefattet, fordi det jo er grøn energi, så ser vi lidt skævt billede, fordi at der netop er de her højemissionsfabrikker, der får kvoter. Og så kan man sige, at så faktisk bliver der givet støtte til brintproduktion, der foregår på kul for eksempel, på sol energi, og det er der ikke til, hvis man laver elektrolyse til brint med vind for eksempel. Så det mener vi, det giver et skævt billede. Vi mener, man burde gradvist udfase de her kvoter, og det kan også ske i samarbejde eller i sammenhæng med den her carbon adjustment mechanism. Det er jo det her snak om, at man ligesom skal lave sådan en ekstern skat fra EU's side, ligesom på de produkter, der bliver importeret ind i EU, så man ikke bare risikerer, at der netop er carbon leakage, og at udledning bare sker uden for EU's grænser. Det kan måske være interessant at høre Nils' mening om det. Faktisk parlamentet har lige stemt igennem, at de gerne vil bibeholde gratis kvoter, ser det ud til, fra den her CBAM. Der var nogle diskussioner om, hvordan CBAM skulle gå ind og påvirke eller ikke ETS-systemet, og der har lige været nogle kræfter i parlamentet, der har stemt den anden retning, så det er måske en diskussion, vi kan have lidt senere. Og så lige til sidste punkt, det er, at der også er det her, der hedder carbon capture and utilization. Altså det er det her med, når man udleder CO2, så er der forskellige teknikker. Det er det, man kalder carbon capture and storage, hvormed man ligesom kan indfange den her CO2, så den ikke bliver udledt i atmosfæren, men så den bliver lagret i stedet for. Men her igen, der er ETS'en også lidt bagud, fordi der er også ved at komme nye, der er ved at komme nye metoder, for eksempel der er også, man kan faktisk lave negative emissioner, hvis man for eksempel bruger biomasse, der kan CO2'en i visse tilfælde lagres, men også bruges igen til andre produktionsformer. Så det er også nogle ting, der burde værdisættes, og man burde også kunne få noget incitament den vej igennem ETS-systemet der. Og så det sidste, jeg lige vil sige, det er, det glemte lige at få med på slidet, men vi har faktisk, Dansk Energi, vi arrangerer sammen med vores nordiske partnere, vi sidder her på kontoret med de andre skandinaviske energihuse, og vi arrangerer den 11. maj et event, der kommer til at handle om Fit for 55, men også kommer til at specifikt at kigge på netop ETS'en og, hvad skal man sige, Nordens ønskeliste for, hvordan den skal se ud nu med en ny revidering. Så det vil jeg meget gerne sende rundt også til dig, Claus, og så er I selvfølgelig hjertelig velkommen til at kigge med den 11. maj.
Tusind tak, Lars, for et rigtig spændende oplæg. Mange gode sigtelinjer fra Dansk Energis side her. Du må meget gerne sende et link til det arrangement, du lige omtalte i chatten, så folk også kan se det der. Jeg kan se, at der igen er kommet en masse gode spørgsmål. Der er nogle af dem, der er besvaret, der er nogle af dem, der ikke er blevet besvaret, men jeg kan også se, at klokken er 16:30, og jeg tænker, at vi skal hilse videre til Niels Fuglsang, som vi har med os. Niels, du er medlem af Europaparlamentet og sidder med de her spørgsmål set fra den politiske vinkel, og har også, går jeg ud fra, et stort indblik i, hvordan de forskellige lande de kigger på det her, og hvilke forhandlinger der er. Du vil fortælle lidt om dit perspektiv, og så tænker jeg, at vi kan tage en dialog derfra. Ordet er dit, og tusind tak, fordi du ville komme. Mange tak, og tak, fordi jeg måtte komme til den her vigtige debat. Og jeg hørte Lars' oplæg, og det var kloge ord, og også detaljerede beskrivelser af forskellige muligheder, man kan reformere ETS-systemet på. Jeg vil prøve at komme med sådan en måske mere, lidt mere politisk vurdering af situationen lige nu i Europaparlamentet, men også i EU mere generelt. Og det, jeg gerne vil tale om, det er tre ting. Det ene, det er det momentum, jeg mener, vi har i øjeblikket for at gøre noget. Det andet, det er nogle af de redskaber, det er noget af det, som Lars også var inde på, men nogle af de redskaber, nogle af de vigtigste elementer i den her Fit for 55-pakke, der forventes at komme til juni. Og det tredje, det er nogle af de konflikter, vi har og vi får, tror jeg, i endnu højere grad, som vi skal finde nogle løsninger på, de konfliktlinjer, for at komme i mål med de her ting. Men for det første, i forhold til det her med momentum, så synes jeg jo, at vi har et fantastisk momentum i øjeblikket. Da jeg stillede op i 2019, det var sådan det første klimavalg, tror jeg, man kan kalde det. Jeg har været med, det var første gang, jeg stillede op, men jeg har været med i en del valgkampe bag linjerne, og det er det første klimavalg, vi har haft i den forstand af klima, som han fyldte allermest til de debatter, jeg var ude til, men også, jeg tror, man var ude til. Og det har selvfølgelig påvirket Europaparlamentet, og det har påvirket alle dem, der blev valgt, og dermed har det også påvirket Europakommissionen, fordi den skulle bagefter vælges af Europaparlamentet, og Ursula von der Leyen stillede op på en platform, der hed, at man skulle reducere med mellem 50% og 55% CO2 i 2030 sammenlignet med 1990. Og det nuværende mål, det er som sagt 40%. Og så kunne man så frygte, at nu hvor coronakrisen kom, at så ville det gå den modsatte vej, og planerne ville blive aflyst. Jeg synes, det var det, man så efter finanskrisen, COP15, og EU's planer blev i høj grad udvandet og forringet, også af Europaparlamentet dengang i årene efter finanskrisen. Man sagde, at man ikke havde råd til det alligevel. Det mener jeg ikke er tilfældet den her gang. Faktisk så er ambitionerne jo blevet øget, også under coronakrisen. Altså Ursula von der Leyen stillede op på 50-55%. Men nu er rådet blevet enige om mindst 55%, og Europaparlamentet har vi faktisk stemt for 60% reduktion af CO2 og i den her klimalov, som der bliver forhandlet i øjeblikket, som min gode kollega Jytte Guteland, svensk socialdemokrat, er hovedordfører for i parlamentet. Den forventer vi så, at vi kan lande inden for de næste måneder, den her klimalov. Så vi har et momentum, og i øvrigt de her corona-hjælpepakker, der er jo sat voldsomt mange penge af, også til klima og energi i dem. Så jeg tror i virkeligheden, man kan sige, at man har gjort det modsatte af det, man gjorde dengang med finanskrisen. Man har sagt, vi må prøve at bruge den her krise til at få sat gang i investeringerne og i virkeligheden hæve målsætningerne endnu mere. Og det er jo enormt positivt, synes jeg. Den anden del, det er så, hvad gør vi så for at komme i mål? Vi skal selvfølgelig gøre en hel masse ting, men det er rigtigt, som Lars også er inde på, at den her Fit for 55-pakke bliver enormt central. Jeg mener, det er 12 forslag, der kommer til juni i den her pakke,
Og nogle af de vigtigste, det er direktivet for vedvarende energi. Vi har et mål på 32% vedvarende energi i 2030 i det nuværende direktiv. Det skal øges det mål, og det skal gøres bindende, og det skal gøres landespecifikt. På samme måde, energieffektiviseringsdirektivet kommer, der er også en revision af, der ligger målet på 32,5% i det nuværende. Det skal også øges og gøres bindende og landespecifikt. De to direktiver bliver enormt centrale, men derudover kommer så ETS-direktivet, som også er en del af 55-planen. Og der, der handler det jo om grundlæggende at gøre kvoterne dyrere. Som Lars var inde på, så hvis vi ser sådan en håndfuld år tilbage, så var kvoteprisen jo fuldstændig latterlig, tror jeg godt man kan sige. Jeg tror det var 5 euro per ton CO2, og nu ligger den altså på omkring 40 euro per ton CO2. Så der er sket meget, også i forbindelse med at kommissionen har varslet, at man vil tage nogle kvoter ud af systemet. Og der er forskellige, altså kvoteprisen skal gerne endnu højere op for at nå de her forskellige målsætninger på 55% eller 60%, som vi har. Og det er der forskellige metoder til, og det er jo blevet redegjort for i det foregående oplæg her. Altså man kan lave en guldpris, eller man kan tage nogle kvoter ud af systemet, eller man kan udvide ETS-systemet, og eller man kan forøge hastigheden, hvormed man udfaser kvoter. Og det tror jeg er et ret åbent spørgsmål om, hvad man skal gøre, og det kan være, man skal kombinere forskellige de her løsningsmodeller. Og det tror jeg er en af de debatter, der bliver meget central den kommende tid. Og den debat hænger så også sammen med det, vi kalder CBAM, som også er en del af Fit for 55, altså Carbon Border Adjustment Mechanism, eller klimatollen i daglig tale. Altså at man vil lave en, kommissionen vil foreslå en told på en klimatold på forskellige industrivarer, som hvis man importerer de varer, altså for eksempel stål eller aluminium fra lande, der ikke stiller klimakrav til deres produktion, så skal der en klimatold på, der svarer til ETS-prisen. Så er spørgsmålet selvfølgelig, som Lars også var inde på, at jamen skal man så blive ved med at give gratis kvoter til vores egen industri, samtidig med, at vi lægger told på varer, man importerer? Det kan man nok ikke gøre, i hvert fald ikke i særlig lang tid. Det vil være konkurrenceforvridende, og det vil være imod WTO-regler, tror jeg, men det mener jeg. Det er nok det er ikke den eneste, der tror. Vi har stemt for, altså parlamentet stemt for en formulering, som jeg ikke er helt skarp på, men jeg mener, at den går i retning af, at der skal være en periode, hvor indtil man er sikker på, om klimatollen, hvordan den virker, om den virker effektivt osv., så vil man stadig give nogle gratis kvoter. Men spørgsmålet bliver, det er sådan en initiativbetænkning, vi har stemt for det her i forrige uge. Og det er jo sådan et signal fra os til at sige til kommissionen, når I kommer med det her forslag, så vi skal jo vedtage det, så nu fortæller vi jer sådan, hvad vi gerne vil have noget i retning af, og så kan I tage højde for det, når I kommer med forslaget. Så det er et pejlemærke for, hvor diskussionen går hen af. Og jeg tror, at den periode, vil jeg gerne have, bliver kort, men det vil der være forskellige holdninger til i parlamentet. Det er særligt de konservative, der stillede forslag om, at vi skal have den der indkøringsperiode, og den skal også vare en vis tidsramme. Det vil der være helt sikkert være en diskussion omkring. Det sidste, og det kan vi komme tilbage til i debatten her, det sidste, jeg gerne vil sige som indledende, det er, at der er selvfølgelig nogle konfliktlinjer i det her. Det var et klimavalg, og parlamentet og tror jeg EU-systemet er jo altså har bevæget sig meget langt på kort tid. Altså de der forslag om mindst 55% og 60% og så videre, det var bare utænkelige for
ja, for 2 år siden, tror jeg. Så der er sket virkelig meget med, og det tror jeg også, vi kan tale, Greta Thunberg og Fridays for Future, studenterbevægelser og grønne bevægelser for hele debatten. For, ikke? Det er jo også nødvendigt, det er der ikke noget tvivl om, fordi altså, hvis vi laver en ambitiøs klimalov, så har vi en chance for, hvis vi kommer op i 55-60%, så har vi en chance for at begynde at håbe på, at vi lever op til Paris-aftalen. Men det er jo derop, vi skal, for at vi kan leve op til Paris-aftalen. Og hvis vi siger, efter vores mandatperiode, det nåede vi ikke at gøre noget ved, ligesom alle de andre gange, der nåede vi heller ikke at gøre noget ved det. Det må vi vente med til næste gang. Så er vi ved at være time out, eller så er vi ved at være out of time, hedder det. Altså så tror jeg ikke, der er nogen, der seriøst tror på, at vi kan nå den her 2-graders målsætning. Så det er nødvendigt nu, men der er selvfølgelig en masse konfliktlinjer i det, og jeg vil bare nævne 2. Den ene handler om partiideologier og de politiske grupper, de konservative over for Socialdemokraterne, over for de grønne og de liberale. Nu er jeg jo socialdemokrat, men jeg vil påstå, at jo mere du kommer til venstre på skalaen, jo mere stemmer du for høje klimamål. De konservative vil ikke have de der 60%, de vil gerne have et lavere mål, men vi fik flertal på trods af det. Men de der partiskillelinjer er jo noget, vi skal overkomme og finde enighed på tværs af. Den anden skillelinje, som er nok så vigtig, det er den geografiske, hvor jeg tror, nu er min egen erfaring fra energiudvalget, energiindustri- og forskningsudvalget, ITRA-udvalget i parlamentet, er, at der er helt klart en øst-vest skillelinje på det her med, hvor hurtigt tingene skal gå. Der er jo lande som Polen og Rumænien og andre østeuropæiske lande, som har meget fossil energi i deres mix, og ikke vil have, at det skal gå så hurtigt, og truer med at blokere for forskellige initiativer, hvis ikke de får mere tid, eller hvis ikke, at vi vedtager lovene som gældende for hele EU og ikke lande specifikt, sådan at de ikke nødvendigvis behøver blive helt klimaneutrale selv. Man kan sige, at vi bliver det næsten, men så skal Danmark til gengæld gå i minus. Eller at de får penge. Altså, vi har lavet den her Just Transition Fund, som en del af budgettet, som jo er penge, der skal gå til lande, der har svært ved at leve op til klimamålene, har for eksempel Polen, der har mange 100.000 mennesker beskæftiget i kulindustrien. De mennesker skal via den her fond genuddannes og over i nogle andre sektorer osv. Det tror jeg i øvrigt er meget fornuftigt og nødvendigt, at man gør, fordi ellers får vi jo problemer med de mennesker, der bliver så vores modstandere og vil modsætte sig de her forandringer, så vi bliver nødt til at gøre det på en socialt acceptabel måde. Og det skal EU så også støtte, og det skal EU støtte især i de lande, fordi ellers så bliver de altså vores modstandere. Men den der øst-vest-skillelinje eksisterer helt sikkert. Og så til allersidst, der var en, der spurgte, om der er også en ung gammel skillelinje. Det har jeg faktisk ikke tænkt så meget over, men det er der helt. Det tror jeg, det er rigtigt. Det er der. Og jeg kan se det på mine tyske kollegaer fra SPD. Der er altså i parti som SPD, der er kæmpestor forskel på, hvad man mener internt i partiet om, hvor grøn man skal være. Og der synes jeg, det er rigtigt, at der kan man godt se en generationskløft. Det kan man sikkert også i andre socialdemokratier. Men det er nok også værd til med. Ja, jeg tror, det var mine indledende ord. Tak. Tusind tak, Niels. Rigtig, rigtig spændende at høre dine perspektiver på det, og med din indsigt også lige få lidt indblik i, hvordan processerne foregår, hvilke konflikter der er. Jeg tænker, at vi har cirka et kvarter tilbage, og jeg forestiller mig, at vi tager nogle spørgsmål mundtligt, så folk må gerne lige notere i chatten, hvis de har et spørgsmål til Niels eller til en af eksperterne før. Og vi har allerede lige fået en melding fra Rolf Dupont, som gerne lige vil have ordet. Jeg vil opfordre jer alle sammen selvfølgelig til at stille spørgsmål, frem for at komme med jeres egne lange pointer, og så også selvfølgelig holde det rigtig kort, så vi kan få mest muligt ud af den tid, vi har med Niels her og de andre eksperter. Så Rolf, ordet er dit.
Ja, tak. Ja, altså emnet for mødet er jo, om det her kvoteegnet system kan blive en succes. Og så synes jeg, at vi skal fokusere lidt på succeskriterier. Det kan jo ikke kun være spørgsmål om mængder og priser, men Lars Kok gav faktisk en god overordnet målretning i det, han sagde. Det drejer sig om dekarbonisering af Europa. Og det eksempel, nu er det bare sådan, det nuværende system er indrettet på noget, man så skulle kalde defossilisering. Og det er jo grunden til, at der ikke kommer nogen tilskud, når det allerede er vedvarende energi, ligesom den grønne, den brint, der bliver fremstillet grønt, men kun hvis der bruges kul til eller lignende. Så det er sådan set en opfordring til politikerne så, om at ændre målsætningen til, at det bliver dekarbonisering, hvilket blandt andet vil betyde, at biomasse ikke mere er en undskyldning. Altså, det bare er lige nul emissionerne. Der må man virkelig gøre en indsats for at definere, hvad gør vi, hvordan reducerer vi, hvordan vi afvikler vi et for stort brug af biomasse blandt andet. Det var sådan set mit spørgsmål om, politikerne vil gøre det, og Lars Kok mener, jeg fortolker ham rigtigt. Tak. Niels, har du mod på at svare på det? Der var lidt blandede spørgsmål og pointer i det, sådan som jeg hørte det, men overordnet set, er succeskriterierne de rigtige, og er CO2-kvotesystemet i stand til at afkarbonisere økonomierne? Jeg tror ret meget på det der CO2-kvotesystem. Jeg mener, det har ikke fungeret særlig godt, fordi prisen har været for lav. Men eftersom prisen er steget ganske betragteligt, så mener jeg, at det nu er i gang med at lukke kulkraftværker rundt omkring i Europa. Jeg var i Polen for et års tid siden, der var prisen allerede steget til over 30 euro per ton, nu den 40 euro per ton, og de var meget optaget af det. Det var det konservative regeringsparti i Polen, der mente, at det var noget svineri, og at det troede deres økonomi, fordi prisen er blevet så høj. Så det er noget, de ikke tager særlig let. Og så vil jeg bare sige til spørgeren, som jeg også forstod, der lå i spørgsmålet omkring det her med forskellige former for brændsel, altså hvor dekarboniseret er det. Jeg kan måske bare sige, at der er i hvert fald en diskussion, altså en af de helt centrale diskussioner, vi har, det er det her med, hvor meget skal vi kun støtte vedvarende energi, altså 100% dekarboniseret energi, eller skal vi også acceptere, når det kommer til brint, for eksempel, at man bruger naturgas til at lave brint, det man kalder blå brint, og skal vi også til en vis grad støtte naturgasinfrastruktur? Og det er jo en af de, nu forhandler vi den forordning, der hedder 10E, som er energiinfrastrukturforordningen, og det er nogle af de spørgsmål, vi skal lovgive om. Jeg mener, vi skal udfase støtten til også gas, selvom det kan spare CO2 i forhold til kul og olie. Men vi har ikke tid. Vi har ikke tid til at begynde at investere i det der, fordi om ganske få år, så skal vi altså reducere så meget CO2, at vi heller ikke kan bruge så meget gas. Så vi må have noget investeringer i offshore energi og elektrolyse, så vi kan lave brint af vedvarende energi. Det er mit synspunkt, og det skal EU investere i. Tak, Niels. Jeg kan se, der kommer ikke så frygtelig mange spørgsmål ind på chatten. Nu kom der lige et, og det var faktisk det, jeg selv havde tænkt mig at stille, så det var jo meget passende. Omkring landbruget, der har jo været forskellige diskussioner om, hvor meget CO2-kvotesystemet skal udvides til transportsektoren og bygningssektoren. Det er der forskellige holdninger til, men landbruget har jo egentlig ikke rigtig været op som sådan. Har du nogen forklaring på, hvorfor det kan være, at det er sådan, og hvad man kunne gøre for i det hele taget at udvide systemet? Hvad er det smarte? Hvordan ser I på det? Ja, det er et ret godt spørgsmål, synes jeg, og jeg er ikke sikker på, at jeg kan give et meget klart svar på det. Jeg tror, man kan godt udvide systemet, men jeg er lidt i tvivl om, hvad kan man sige, hvis du udvider til for eksempel landbrug, så skal du have en CO2-kvotepris, der er tilstrækkeligt høj
for at den ændrer noget i landbruget. Det kan godt være, at den er høj nok i dag til at lukke kulkraftværker, men er vi sikre på, at hvis vi udvider den til landbruget, eller hvis vi udvider den til personbiler, at det vil ændre, at det vil drive en omstilling med den pris, der er i dag? Det er jeg er ikke sikker på det, og det synes jeg, vi skal i hvert fald være sikre på, at prisen er høj nok, og vi har udsigt til en høj nok pris, for at den driver omstilling. Ellers skal vi gøre nogle andre ting. Så skal vi stille krav, som vi også gør til, hvor meget de der biler må udlede per kilometer, som bilfabrikant, hvor meget ens biler må udlede. Kvotesystemet er jo ikke den eneste løsning på de her udfordringer. I forhold til landbruget, så tror jeg især, at man skulle sige, nu forhandler vi landbrugsreform i øjeblikket. Frans Timmermans, kommissæren, den grønne kommissær for The Green Deal, og næstformand i kommissionen, han er gået ind i de her forhandlinger, fordi det er helt afgørende for, at vi kan nå vores klimamål. Og der bør man jo sige, for mig at se, det er altså kun landmænd, der reducerer deres udledning af drivhusgasser, der skal have landbrugsstøtte. Det skal være sådan et kernekrav i landbrugsstøtten. Det tror jeg vil virkelig ændre nogle ting, hvis man stillede sådan nogle seriøse krav. Måske Claus, må jeg give mit besøg med på den også med udvidelsen? Absolut, Lars. Ja, det er bare, fordi jeg er fuldstændig enig med Niels, at det er kompliceret. Og man kan sige, at der er ligesom forskellige modeller, man kan kigge ind i, hvis man skal udvide til både transport og til bygninger. Der er sådan forskellige ting. Skal de sektorer være med i det samme system, eller skal det være et parallelt system, eller skal det mere være sådan på, altså der er også som Niels siger, der er også anden lovgivning her, der gælder, der er også det, man kalder effort sharing regulation, som er mere sådan en sådan national politik, hvor medlemsstater ligesom bliver skubbet lidt til at, på forskellige måder at nedsætte CO2'en. Så der er forskellige hvad skal man sige, måder, man kan gøre det på. Og jeg tror især, hvor det gælder transport, der er det kompliceret, fordi at der er så mange afgifter og krav allerede, at det er svært at give noget, altså lave noget, der vil være stærkt nok, der vil være dyrt nok simpelthen til at skubbe så meget, så der skal man tænke sig godt om. Måske jeg lige kan sige også til Rolfes spørgsmål, skal også der kommentar, han nævnte biomasse, og der vil jeg måske bare lige sige, at biomasse er rigtig vigtigt. Altså det er faktisk også noget, som er en kæmpe stor del af den danske transitionsrejse. Man skal ikke undervurdere biomasse. Selvfølgelig bæredygtig biomasse, selvfølgelig der kan også være dårlig biomasse måske, men altså bæredygtig biomasse for bæredygtig skovbrug er noget, som er utrolig vigtigt også årene fremover. Og jeg tror ikke, man kan ikke komme i mål i Danmark med 70% målsætning uden også at tænke biomasse ind. Det var bare lige sådan en kommentar til det. Tak, Lars. Jeg ved ikke, Niels, om du vil samle noget deroppe, måske specielt kunne jeg godt tænke mig, hvis du havde en enkelt kommentar til det om biomasse og bæredygtighed. Altså, vi har haft diskussionen herhjemme om bæredygtighedskriterier nok til at sikre bæredygtigheden af biomasse, i hvert fald det omfang, man bruger det i den danske energisektor. Hvordan ser I socialdemokrater i parlamentet på den problemstilling, og hvad kan EU gøre i den sammenhæng? Vi kan jo lave nogle nye kriterier for, hvad der er tæller som bæredygtigt, og jeg er faktisk ikke helt klar over, om det er det vedvarende energidirektiv, der ligger, men jeg tror, det kommer til at blive diskuteret i Fit for 55-planen, og der tror jeg, at der er en stigende erkendelse af, at de kriterier, man har i øjeblikket, de er ikke skrabe nok, altså de tager ikke tilstrækkelig højde for, hvis træerne ikke bliver plantet igen, og hvis der så er i virkeligheden flere udledninger, end man skulle tro ved den her biomasse. Så jeg tror, at det handler om at få lavet nogle skrappere kriterier for, altså jeg tror i virkeligheden, en stor del af et meget vigtigt spørgsmål, det bliver et definitionsmæssigt spørgsmål. Altså, hvad er det, der tæller som bæredygtig biomasse? På samme måde med brint, hvad er det, der tæller som bæredygtig brint? Fordi man kan lave brint og biomasse på forskellige måder, og det er ikke alt sammen, der er lige bæredygtigt. Så den der definitionskamp, det bliver et centralt spørgsmål i Fit for 55. Tak for det.
Jeg kan ikke sige, at der kommer så mange andre spørgsmål, men jeg har et selv til dig, Niels, hvis du vil prøve at gøre os klogere på det her med at tage den her reduktionsfaktor, altså at vi reducerer antallet af kvoter, der bliver delt ud, som nu ligger på 2,2%, eller det er det, der er planen frem mod 2030. Og vi hørte Lars Kok fortælle om, at det skulle forøges til måske op til 5% om året, der skal tages ud. Og det kan jo få store konsekvenser for kvoteprisen. Hvordan ser I på det som socialdemokrater? Hvordan går I ind i de forhandlinger? Hvad er det for nogle krav, I stiller? Hvor højt ønsker I egentlig at gå op der? Har du nogle konkrete bud på det? Jeg har nok ikke sådan et procenttal med her, men jeg synes helt klart, det bliver nødvendigt at øge det tempo, hvormed man tager kvoter ud af systemet. Lige meget om man lægger en guldpris, eller om man udvider, så tror jeg, det også bliver nødvendigt at øge tempoet, hvormed man tager kvoter ud af systemet. Og det har jo konsekvenser. Altså, det er jo nu, det begynder at gøre ondt. Et er jo at sætte et klimamål, men når man gør det der, så når man tager kvoter ud af systemet, eller øger tempoet, hvormed man tager kvoter ud af systemet, så er det jo konsekvenser for Aalborg Portland og energiselskaberne, og det gør, kan jo risikere at gøre ondt. Og det er derfor, jeg synes, at den der Carbon Border Adjustment Mechanism, altså klimatollen, det er en fornuftig idé, fordi vi vil gå foran i EU, og vi ved, at vi skal gøre mere, men vi vil jo ikke udkonkurreres af lande, der ikke stiller klimakrav til deres produktion. Så i virkeligheden synes jeg, at de to vigtigste ting, man kan gøre, det er at lave en CO2-pris, for eksempel via ETS, og så samtidig lave en eller anden form for told, som ikke skal være en protektionistisk told, for hvis de lande, der stiller krav til deres produktion, der er ikke nogen told for deres produkter, men en told, der ligesom beskytter os mod carbonlækage, og beskytter os mod lande, der ikke stiller krav til deres produktion. De to ting, det er sådan for mig at se kernestof i den indstilling, vi skal lave, eller den omstilling, vi skal lave nu. Det lyder godt, Niels, men jeg kunne godt tænke mig lige at høre, altså den her told, den beskytter de europæiske virksomheders konkurrenceevne på det europæiske marked, men det beskytter vel ikke nødvendigvis de europæiske virksomheders konkurrenceevne på markeder uden for Europa. Er der nogle håndtag, man kan bruge der for at hjælpe de virksomheder at for eksempel eksportere produkter, som i dag er CO2-intensive i Europa, som bliver ramt af højere CO2-priser, men ikke vinder ved en 12. Er det rigtigt tænkt af mig, at den kun virker den ene vej? Ja, det tror jeg sådan set, du har en udmærket pointe i. Og der har vi selvfølgelig en udfordring, men jeg tror også, vi så skal sige, at den grønne omstilling er ikke kun en byrde for vores virksomheder. Altså det, at vi bliver mere energieffektive, og det, at vi skaber mange jobs på vedvarende energi, I kender alle argumenterne. Men det er også en konkurrencefordel, og jeg tror, det kommer til at være i stigende grad en konkurrencefordel, også eftersom vi får nogle mere bevidste forbrugere, og også eftersom vi får nogle pensionskasser og kapitalforvaltere, der ikke vil investere i fossil energi og miljøskadelig virksomhed. Så tror jeg også, det bliver ikke kun en konkurrencebyrde, men en konkurrencefordel. Så du har en pointe i det med, at når vi eksporterer, der gælder tolden jo ikke på samme måde. Men der må vi så også satse på, at vi godt kan konkurrere, fordi vi har nogle andre fordele. Det lyder godt. Jeg tænker, vi tager et hurtigt sidste spørgsmål fra en, der kalder sig mig. Jeg ved ikke, om du er unmuted. Er det mig? Det ved jeg ikke, om det er mig, jo, du snakker. Men, ja, jeg troede, jeg stod med navn. Jeg hedder Thomas. Jeg har et spørgsmål, at jeg tror, det var Niels Husavn, der sagde, at priserne på kvoter skulle være højere. Og jeg mener, der er noget, der er vigtigere. Det er, at
at kvoter skal ikke kunne hændes. At man ikke bare skal kunne at de rige lande ikke bare skal kunne købe sig fra at handle på miljøområdet og så forbruge videre, som de hele tiden har gjort. Sådan har det jo været meget de sidste mange år. Niels, har du et kort svar på det spørgsmål? Det er sådan, at man får en kvote, som man altså skal holde sig inden for. Ja, altså du er jo inde og rører ved noget meget centralt, og jeg er ikke sikker på, at jeg er helt enig med dig. Altså jeg kan godt se, hvad du mener, men jeg vil sige, at kvotesystemets logik er jo, at ved at du kan handle med dem, så sker reduktionerne der, hvor det er billigst at lave reduktionerne. Altså der er nogen, der lettere kan lave reduktioner, så sparer de nogle kvoter, så kan de sælge dem til nogen, der er sværere ved at lave reduktioner. Ikke nødvendigvis, hvad? Det er ideen med det i hvert fald. Og jeg tænker, det er ideen med det, men det er hensigten, men det er jo altid, det går sådan. Ja. Nej, det kan du sikkert have ret i. Og der er selvfølgelig også der er også noget uretfærdigt ved det der med, at dem, der har penge, de kan forurene mere. Det kan jeg sådan set godt se. Men jeg synes også, der er nogle fordele ved, at jeg vil sige, der er en logik i det, som ikke er helt dum, synes jeg. Jeg tror, vi skal undgå at komme ind på den lange økonomiske diskussion om, hvordan kvoter rammer de billigste udledninger først, men forholder os til, at klokken faktisk er 5:01. Så jeg vil tillade mig at runde af og sige et stort tak til jer alle sammen, specielt Frederik, Lars og ikke mindst Niels, som har gjort os klogere på CO2-kvotesystemets mysterier. Jeg synes, det har været en rigtig spændende indlæg og pointer. Jeg vil ønske, at vi har haft mere tid, men forhåbentlig kan vi vende tilbage til det her emne på et senere tidspunkt. Også et kæmpe stort tak til alle jer andre, som lyttede med, til alle jer, der stillede spørgsmål, og ikke mindst til alle jer, som blev hængende her til sent ud på eftermiddagen. Og selvfølgelig også et tak til Europanævnet, som har været med til at støtte det her arrangement. Tusind tak og på gensyn.